Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en video med, hvad jeg har købt af fyrværkeri. Men der er ikke, jeg er ikke helt færdig med at købe, det er bare lige hurtigt en video af, hvad jeg har købt. Pas på, der er lort. Jeg har ikke købt så meget nu. Men jeg har købt sådan her batteri. Og I kan faktisk lige se det. Så. Ja, altså ja. Lukas han har ikke købt noget endnu. Jeg har sådan her batteri. Hende har jeg købt af, hun var bare lidt kuk. Jeg bestilte 2 af dem her, men hun har kun taget 1 på. Og så har jeg købt... Det er bare lige en hurtig video, bare lige sådan, hvad det er, vi lige viser. Så har jeg købt 2 af dem her. Og de er svære at få fat i, kan jeg dårligt få. Og så har jeg købt sådan en her, hvor der er ret mange skud i. Ja. 1 minut 30. Det var en lige hurtig video, det her. Ja. Så til nytår, der fyrer vi det af. Og det skal jeg glæde til. Er der ikke en fucking kniv her? Hold op. Hvorfor er jeg så hvid? Det er ikke Hvad? For du... Så har jeg købt nogle raketter. Og dem her har jeg også købt 2 af, men... Fanden. Fanden er det så lille? Hvad fanden er det her? Det var andet på billedet. Det er sådan nogle runde. Skal lige holde Vent, ja, men jeg har åbenbart... Det var noget andet på billedet. Det med. Er du scammet? Jeg blev scammet. Ja. Jamen, det var bare lige hurtigt kig. Jeg kan bare dræbe Jeppelina. Der var lige hurtigt kig af, hvad jeg har købt. Men der kommer stadig noget... Der kommer stadig lidt mere til samlingen. Men det er mit fyrværkeri. Lige nu i hvert fald. Jeg tror, jeg brugt omkring de 700-800 kroner lige nu. Ja. Jamen, det var bare lige det. Vi ses i næste video. Husk at like, subscribe. Så vi ses. Jeg tror, nyhedsvideoen den kommer. Det er ham, der redigerer den her, så jeg glæder mig til at se, hvordan det ser. Der ligger en Discord nede i beskrivelsen, hvor mig og Lukas vil lave en Discord, hvor I kan join. Ja. Så næste video, det er nok, hvor vi fyrer af, eller se, hvad vi får i julegave. Ja. Så husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Please ikke sende noget porno i den der Discord, ja. Hej. Hej.